Vi kører. Vi ruller. Furesø er også en del af hele det her Tunneldalssystem. I kan se det på jeres kort. Furesø er desuden også Danmarks dybeste eller næstdybeste. Der er nogle få centimeter, som et par søer konkurrerer om at kunne kalde sig den dybeste sø. Men Furesøen er lavet på præcis samme måde som Bagsværd Sø. Den væsentligste forskel på Furesøen og Bagsværd Sø er, at i Furesøen løber vandet igennem. Vandet kommer ind heroppe til venstre for jer, til højre for mig, fra Farum Sø. Der er en lille kanal. Og så løber det så ud i en af Danmarks større søer. Og så løber det så ud nede i den anden ende. Dernede, hvor vi var, hvor der er afløb nede ved Frederiksdal, og derfra så er der sådan en kanal, hvor der så løber vand i Bagsværd Sø. Så der er altså gennemstrømning i Furesøen. Når man kigger ud i det her vand, så kan I se, at det er betragteligt meget renere, og det er det blevet, men faktisk har Furesøen også været alvorligt til præget af forurening. Fordi, igen, masser af de her næringsstoffer, som har været vasket ud, og som er blevet ført med Mølleåen, er blevet parkeret herude i søen. For 100 år siden begyndte man at lave sådan studier af det, og begyndte efterhånden også at lave sådan et genopretningssystem, som Claus lige vil komme ind på lige om et øjeblik, tror jeg nok. Hvor man har forsøgt at få bragt hele søen tilbage til sådan nogenlunde ren tilstand. Og den er sådan acceptabel at bade i, men det er noget, som virkelig koster kassen. Det er en sø af samme kaliber som den, vi har været ved, kan I se. Der er sådan forholdsvis stejle sider op. Der ligger sådan huse, måske sådan en 5-8-10 meter op over vandspejlet, og I kan se det samme nede i den anden ende, nogle steder, hvor man kan se igennem træerne. Så Furesøen, en del af Mølleåsystemet, Tunneldalssystemet. Der har ligget en ordentlig klat dødis ude i midten af søen, hvor der er 37 meter, der hvor den er dybest. Og det kan der kun være kommet, hvis der har ligget sådan en klump is tilbage, efter at isen i øvrigt ellers var holdt op med at være levende, og så var bare blevet til is. Kan I så tie stille? Ja. Så skal I lave de samme øvelser her. Samle bundplanter, lave sigtedybde og